Ja, velkommen til programmet. Hvad laver en spejder, når han ikke er til spejder? Udarbejdet af Spejderindex. Og vores alles gæstestjerne er jo Thomas. Thomas, er det ikke noget med, at du har fødselsdag i dag? Jo. Kig på kameraet. Sig hej, Miki. Hej. Hej, Miki. Hej, Miki. Ja, det er godt, Thomas. Kan du fortælle, Miki, hvor gammel du bliver? 16. Ja, 16 fylder din krop. Hvor gammel bliver din hjerne? Hvad? Hvor gammel bliver din hjerne? Det er jo et individuelt spørgsmål. Ja, hvor gammel bliver din hjerne? 3. Ja, 3. Kan du vise, hvor mange 3 er med fingrene? Ja, det er 5. Det kan du se, at det kan du ikke finde ud af. Prøv at se, hvis du kigger hernede, Miki, så er der heste. En lille hest, der rider rundt. Det er smart, ikke? Og så er det Thomas her. Thomas, kan du fortælle Miki dengang, hvor du spiste hestekød? Det gør det jo i Norge, jo. Ja. Smagte det ikke godt? Det kan ikke huske det så lang tid siden. Ja. Og så kan du huske dengang, hvor du spiste hund nede i Polen? Ja, det smagte også. Ja. Kan du sige undskyld? Undskyld til hunden. Undskyld. Ja. Thomas han har i dag en lilla trøje på, og det er ikke en spejderuniform, og fine sko. Som I kan se, så er Thomas også blevet barberet i dagens anledning. Han plejer at have et fuldskæg, der er her. Sådan. Ja. Og Thomas, har du noget, du gerne vil sige til Miki, som næsten også lige har haft fødselsdag? Tillykke. Ja. Hvor gammel tror du, Miki blev? 16. Ja, det var godt. Hvad må man, når man er 16, Thomas? Man må købe spiritus. Ja, det er rigtigt, Thomas. Skal du ikke ned og købe en guldøl? Nu kan du hente guldøl til organisten. Kan du fortælle Miki om det nye spændende instrument, du begynder at spille på? Hvad er det for et instrument, Thomas? Orgel, ja. Er du god til det? Ja. Nej, det er du ikke. Jeg har nemlig selv hørt det. Det lyder rent sagt af helvede til. Der skal også nogle noder til, hvad det lyder på. Ja, det skal der, og dem har du ikke. Nej, Det må jeg gerne sige. Og så kan I se det røde hus dernede? Der bor Thomas. Og vi kan se, at vi har fået lavet pæn ny kirkegård her på... der var vores anden arbejdsplads. Der arbejder mig og Thomas. Er det ikke rigtigt, Thomas? Vi tjener kassen. Vi tjener kassen, ikke? Vi er millionærer. Ja, du får kun lidt af det, jeg tjener jo. Ja. Fordi du er kun en dum assistent. Kan du sige, at du er en dum assistent? Ja, det er en dum assistent nogle gange. Ja, nogle gange, ja. Men du gør alt, hvad jeg siger, ikke? Jo. Ja, Nick. Jeg sagde Nick. Ja, det er godt. Sæt dig ned på bænken. Ja, bænken. Godt. Der går Christian. Det er også en spejder. Han ligner godt nok en pige. Men det er fordi han har langt hår. Det må I ikke drille ham med, vel? Så ifølge mig, der skal alle klippes, ikke? Det er meget sjovt, vi har ikke nogen mørke mennesker med i det her kor, vel, Thomas? Nej. Vi kan ikke lide mørke mennesker. Vel? Organisten kan ikke lide mørke mennesker, vel? Nej. Er det ikke rigtigt, Christian? Ingen mørke mennesker? Nej. Nej. Ingen mørke mennesker. Overhovedet ikke. Kan du sige det, som Miki, han kan høre det? Ingen mørke mennesker. Ja. Kan du sige hej, Miki? Hej, Miki. Nu skal du ikke drille ham, vel? Kan du sige undskyld? Undskyld, Miki. Ja, det var godt. Også dig. Du står der i krig. Ja, det var godt. Ikke? Ligesom filmen i går. Kan du huske i går, hvor vi lavede Vulkan? Det blev en god film, ikke? Ja. Den er nu sendt til Hollywood, ikke? Den er bedre med NATO. Ja, det er den. Nu kan du høre, Thomas, han forsøger at lyde meget klog. Og det er fordi, han går på en Rudolf Steiner skole. For kloge børn. Kloge børn, som har en god fantasi. Så fantaserer de sig til at være kloge. Og så griner han ingenting. Ja. Det kan også bare være sort humor. Ja, det kan også være sort humor, siger Thomas. Og vi kan nemlig ikke lide sorte mennesker. Det er godt. Skal du sige farvel, Miki? Farvel, Miki. Ja, farvel. Og det var lige kirken en gang til, hvor vi arbejder. Og dernede går vi til spejder. Hernede i det her hvide hus. Dejligt hvidt hus. Det er spejderhytten. Rigtig fint hus. Så står Thomas der. Hej hej.